2010 er emnet jo kampen mod fattigdom og social udstødelse. Et af de tiltag, vi har lavet for at skabe interesse og debat omkring det her emne, er en fotokonkurrence med efterfølgende udstilling, og vi er nu kommet til udstillingsdelen, til præmieoverrakelsesdelen. De her fotografier indsendt til denne konkurrence er der ingen tvivl om, at vi har masser af fattigdom i hele EU og i Danmark. Og et etårigt program er langt fra nok til at gøre en effektiv indsats. Men jeg synes, og det er næppe overraskende, at fotografiet er et glimrende middel til at sætte fokus på problemstillingen. Og det fortæller også noget om, at den sociale indsats, som er helt nødvendig i forhold til socialt udsatte og fattige i vores eget land, må målrette sig mennesker i en øjenhøjde, hvor ikke mindst respekt for de mennesker, som er fattige og socialt udsatte også i vores eget land, bliver udtalt i forhold til den omsorg og den måde, som mennesker bliver mødt på. Både af systemet, men også af os hver især, som disse menneskers medborgere. Det er jo sådan, at statslederen har fundet 5 punkter, som de vil fokusere på. Et af dem er faktisk fattigdom, og det er, så vidt jeg har orienteret første gang, man tager det op på det niveau og sætter fokus på det. Og vinderne er Thomas Lichfeldt, der vinder en flot anden pris, og Poul Madsen vinder en flot pris. Rigtig hjertelig tillykke til Poul Madsen, som har taget det her fremragende billede, som er et billede af de nye indvandrere i Danmark. Desværre kan han ikke være her, så hans bror vil komme og få diplomet. Tillykke til Poul. Men frem for alt, hvis jeg skal gå rundt det her nede, så synes jeg, at det er det bedste i sin kategori, og det synes jeg, at vi skal give en hånd for. Tillykke med det. Nej,